Vi glæder os til at være sammen med både børn og dagplejere og se det samvær, der er. Fredag den 10. juni var der arrangeret Dagplejens Musikfestival. Det er en tradition, der er startet for nogle år tilbage her i Kristinebjerg med dagplejen. Det er egentlig sprunget ud af en dagplejer, som var rigtig glad for musik, og så har hun stået for det, og nu følger vi trop med musik her. Tidligere har det været en kunstner, der har spillet på nogle instrumenter og sunget samtidig. Nu har vi fået Natasha, som har været med til at lave legekunst i dagplejen, hvor hun har lavet nogle forløb med to dagplejeteams. Så nu kommer hun sådan ligesom at følge op med nogle sange og noget aktivitet og noget genkendeligt, som de har prøvet at se før. Arrangementet skal blandt andet være med til at skabe fællesskab. Det skaber noget fællesskab og noget sammenhold i Kristinebjerg dagplejen. Og noget sang og noget glæde til børnene. Vi har i øjeblikket, der arbejder vi med nogle læreplanstemaer, hvor vi arbejder med blandt andet sang og musik. Og der går det meget godt i tråd med det, vi egentlig kører i dagplejen i forvejen. Så et fællesskab i hele dagplejen. Og støtten til festivalen er der også stor. Der er næsten fuldtal i dag. Der er nogle enkelte, der har fri i forvejen. Det skal man have lov til at have. Men resten er mødt op. Dem, der kunne. Natasha fra Legekunst under Den Kreative Skole stod for noget af underholdningen med blandt andet dans og musik. Og så har hun det her med, vi har jo haft et farvetema, så hun prøver at lave noget aktivitet ind i det her med farver også. Hun har nogle faldskærme med, som jeg har sådan lige forstået på hende, at hun vil bruge til ligesom at gruppere dagplejerne, og så vil hun lave aktiviteter, som både kombinerer farver, sang og musik. Allerførst skal vi hoppe sådan her. Jeg tænker, at nogle af børnene, som har været med til det her legekunst, hvis der er nogle gentagelser, se hvordan deres møde med det, de har prøvet før, at det skinner igennem, så de stadigvæk husker det, der har været. Jeg kunne lige høre en dagplejer, der snakkede om det her med, jamen, jeg skal faktisk snart have overarbejdstid, fordi det her med, hun går og synger de sange, som Natasha har lært, en rød, gul, grøn, den følger med hende hele tiden, også når hun har fri. Så jeg synes jo, det er fantastisk, når det kan smitte på den her måde i hverdagen. Både til en selv som menneske, men også til børnene.